Jeg fangede lige Heidi Hvid her på min egen stand, godt nok, og jeg vidste godt, du kom. Men jeg ved også, du er tandlæge, og jeg ved også, at der er mange, mange forskellige meninger om fluor. Hvad synes du som tandlæge? Og du er også biopagstuderende, så hvad tænker du? Ja, altså jeg tænker, at fluor er jo ikke noget af det bedste, man kan få ind i kroppen, men jeg tænker alligevel, at man er nødt til at bruge det i tandpastaen, med mindre at man lever virkelig, virkelig sundt. Og det er uden alt sukker, uden alt forarbejdet mad osv. Så ser jeg for mange, som kommer og ikke bruger fluor i tandpastaen mere, og så går der noget tid, og så har de altså virkelig mange huller. Så jeg anbefaler det, selvom jeg godt ved, at det jo ikke er det mest fantastiske at bruge. Så synes jeg alligevel, at man skal bruge det, hvis man spiser som almindelige danskere, de mest gør. Og vi kan måske tilføje lige der, at det, der er det vigtige, det er, at vi ikke sluger den her fluortandpasta. Ja, altså, børst dine tænder og skyld det ud. Ja. Så er det vel minimalt, hvor meget fluor vi får ind. Og det, som nogen frygter, det er, at det forstyrrer vores mineralbalance i øvrigt. Og det på den måde bliver opfattet som ikke som et mikromineral lige pludselig, men et mineral, der virkelig kan gå ind og skabe alle mulige andre forstyrrelser, blandt andet på nervesystemet. Jeg vil påstå, ligesom dig, at jeg har også set flere og flere børn, der får flere og flere huller i tænderne. Så på med fluortandpasta. Er det konklusionen? Bestemt. Det vil vi meget gerne debattere med alle vores læsere. Der er sikkert rigtig mange, der ikke er enige. Ja, det er der.